Modul 4 om mekanik. For at betragte energiforholdene i denne opstilling bruger jeg et søjlediagram. Har vi herovre. Jeg vil negligere den termiske energi, for i den her del af forsøget regner jeg ikke med friktion, som vil give den termiske energi, og så slive skateren. Men den første søjle, jeg betragter, det er den potentielle, den blå søjle her. Den potentielle energi er det arbejde, tyngdekraften udfører på en genstand, som falder højden h. Det kan vi også illustrere med skateren her. Jo tættere han er på jorden, jo mindre potentiel energi er der, så jo længere større højden er, jo større bliver den potentielle energi. Og det er beskrevet ved formlen masse gange tyngdeaccelerationen gange højde. Den kinetiske energi, den grønne søjle her, den vil være på sit højeste, når han er nederst i rampen, modsat den potentielle, som vil være på sit største, når han er så højt oppe i rampen, som skateren kom. Og den kinetiske energi er den resulterende krafts arbejde for en genstand, der accelererer konstant fra 0 til farten v. Og den er beskrevet ved formlen en halv gange massen til kvadratet af v. Den mekaniske energi, som her vil blive betegnet med søjlen total, er summen af den kinetiske energi og den potentielle. Og som man kan se, når skateren kører frem og tilbage, lige meget hvor han er på rampen, så vil den kinetiske og den potentielle energi tilsammen give, så vil summen af de to være den totale energi, eller den mekaniske energi. Da den mekaniske energi er proportional med m, skal der mere energi til at udføre samme arbejde for en større genstand. Det kan vi blandt andet se ved at gøre vægten af skateren større. Og som man ser i søjlediagrammet, så vil den blive hævet eller sænket alt efter størrelsen af skateren. Det betyder ikke, at skateren kommer højere op i rampen, eller at farten bliver større. Det er kun den mekaniske energi, der vil ændre sig. Hvis vi laver en opstilling, som sætter skateren i et frit fald, vil han først have potentiel energi, der under faldet bliver udløst til kinetisk energi, som ved et bræt stopper arbejdet her sammenstød med jorden, vil omdannes til termisk energi, da energi i et system ikke går tabt, men blot omdannes. Den termiske energi udløst i sammenstødet herover ved sammenstød med jorden er lig den mekaniske energi i faldet.